Nå, venter på din makker, venter på din makker. Nå, nu står det der ikke mere, det synes jeg. Nå, nu går det der igen. Jeg synes, det også stod til at starte med. Lidt. Ja. Underligt. Kom nu. Load. Det sagde mig nederen, min arm, den gør så ondt. Jeg kom til at slå den ind i døren her tidligere. Det var pisse næs. Og se på, det ikke var min arm. Jeg slog altså også min arm. Gør din da også ondt? Nej, jeg har slået mit øre på grund af dig. Nå, okay. Nå, jeg ved godt, hvad vi skal, David, og du gør det forkert. Ja, jamen, jeg skulle bare lige se, hvad den, hvor den ramte og sådan noget. Jeg skulle bare lige se, hvad for nogle muligheder vi havde. David, den her, den kender du godt. Hvad gør den her? Nå, den fik den derned. David, nu skal du ikke gøre noget som helst. Hvorfor er der et eller andet, der siger mig, at jeg har set de her baner, David, men alligevel ikke kan huske David, dem? David, du skal sætte en der, og så skal du sætte en der ned under mig. Nå, ja okay, så flyver du. Og så skal du stå på den der. Ja, ja. Ja. Nej, så falder du bare ned og dør. Men så skal du også, sætte en der. Sådan at jeg bliver reddet. Sæt en der og en der. Altså, først skal du sætte en der, den blå. Nå, jeg har en idé. Og så skal du sætte en derovre, der, og så skal du sætte en der. Nej, så skal du sætte en på væggen der, hvor du skal lande. For du har jo allerede den der tornado-ting. Du skal sætte, du sætter der. Okay, jeg får dig til at falde. Ja. Hvis jeg lige kan... Jeg går bare på den igen. Du brugte den forkert! David. Hvad? Din... lille... Nå, jeg brugte den forkerte! David, du vidste godt det der. Nej, jeg gjorde ej! Det var fordi, jeg var blevet forvirret af at sige, at du skulle til at sætte den der op også. Så jeg blev sådan lidt... Ja, du ved, hvad der sker op i mit hoved. Der er forskellige ting, der er sådan... Kom så, da. Lol. Din lille... Jeg satte altså den rigtige. Ja, men så, fordi der er en blå der, så skulle du sætte den blå der. Den lille... Den her, du har stik i år. Ja, men du satte den ikke. Jamen, hvordan kan det så være, at du faldt ned? Shit. Kom nu. Okay. Sådan, nu er den der. Skynd dig at sætte den. Jamen det er svært at se, hvad for en vej man skal vende. Så prøver vi lige en gang, hvor jeg gør det. Og ser, om det kan lade sig gøre. Det tror jeg sgu bare ikke lige, det kan. Skal jeg sige det, men... Jeg mishandler dig. Hvis det hvad? Hvis du prøver det. Nej, men jeg prøver at se, om jeg kan sætte den. Skal jeg ikke det? Eller prøver du bare en gang til? Jeg prøver lige en gang til. Okay. Jeg prøver at se, hvad for en vej jeg vender, hvis jeg vender den her vej. Okay, så vender jeg den modsatte vej. Der kunne du sgu da godt have nået det. Ja, men der, det er fordi, jeg skal finde ud af, hvad for en vej jeg skal vende, så er det nemmere for mig. Okay. Men det kommer også an på, hvad for en vej din portal vinder, når du... Nej. Er dernede, Frederik. Ja, jo, du gør. Men jeg ved, at jeg nu skal jeg kigge den vej her. Og så kigger jeg imod. Okay. Tror jeg. Er du klar? Ja. Flyv! Hvad? Nå, okay. Jeg tror lige, jeg ødelagde det. Sæt! Yay! Og så skal du have kassen med, som skal stå her på. I got it. I know what to do. Du skal ned herover på den her, jeg tror, står på, tror jeg. Tab. Nå ja, du bliver der bare derop. Jeg tænkte på, du også skulle med. Ned. Men det skulle du jo ikke. Ned din gæde, du. Ned din gæde. Nu skal jeg bare sætte dem der, som du satte der. Ja. Og jeg der, tror også, det er nemmere at sætte op for. Der, husk, du skal kigge den her vej. Ja. Er du klar? Jeg skal lige have... Frederik, jeg har... Nej, det har jeg ikke. Du skal tage den der op, David. Jeg tror sådan set, jeg har en nemmere plan. Hvad? Jeg satte dem der. Ej, okay, det kan man ikke. Jeg er dum. Bare ignorer, hvad jeg siger. Sådan. Nu har vi de der portaler væk. Og så har jeg mine portaler. Okay. Er du... Hvordan skal du få sat en derovre, Frederik? Hvor?
Ah, jeg prøver lige at gøre noget. Nej, Frederik, du sætter... Nå, det kunne du godt. Okay, så sætter en under mig. Hvor jeg skal kigge den her vej? Hvad er det for en, jeg skal sætte egentlig? Du er ikke den. Den forkerte, helt ærligt. Jamen, du sagde bare sæt. Jamen, det er fordi, jeg troede, du var klog nok til at vide, hvad for en, der var den rigtige. Nej, fordi jeg kunne ikke huske, hvad for en, der var den rigtige. Så du er ikke noget med, at man er klog, eller ej? Prøv helt ærligt, David. Er han ikke bare for meget? Jo, den lille, jeg skal sætte. Jeg skal kigge den der vej, sagde den du. Den er blå. Det er den lille. Den er blå. Er I ikke en... altså, hvis I godt kan... Frederik, hvad for to farver har jeg? Blå. Og lyserblå. Hvad mig er den lille? Men det er den vej. Det er sgu da ikke den rigtige vej. Nå, det er fordi, jeg vendte min forkert, så. Så skal du kigge den anden ja, vej. Ja, fordi du var fordi, jeg satte den der portal fra den modsatte side. Jamen, det skal du ikke gøre, din... Nu er det den lyserblå, jeg skal sætte. Okay, den vej. Sæt. What the fuck? Okay, Frederik, jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Nu satser vi på, at jeg skal kigge den anden vej. Okay, jeg gør det for dig. Jeg gør det for dig. Det hele, det kan du ikke. Nej, men du gør så sætter du... Så sætter du en der, og så sætter du din der. Nå, ja, så sætter jeg under mig. Ja. Og så sætter du den der på væggen. Ja. Ja. Hvorfor gjorde vi egentlig ikke det før? Lige meget, jeg flyver! Wow, det gik meget nemmere. Ja. Og jeg var også meget klogere, fordi du måtte have på det. Nej, jeg havde tænkt på, at man ikke kunne gøre det. Det var der, jeg sagde, at nej, det kan man ikke. Det var fordi... Jeg ved ikke lige, hvad I lavede, men sådan jeg havde det inde i hovedet, så kunne man ikke. Men ja, men du tænkte på det, men det var mig, der fandt ud af det, fordi jeg troede ikke, at det var virkelig. Jamen, det var fordi, du havde så travlt med den anden måde, tror jeg. Nej. Wow, du, vi er gode til at diskutere, Frederik. Du prøver bare at tage æren. Ja. Du er underlig at bygge. Har vi egentlig ikke set dig to gange? Jo. Men har vi ikke også set mig to gange? Nej, vi har ikke set dig. Det er bare nice at se på mig. Jeg synes, du er grim. Jeg synes, slet ikke noget personligt, men altså. Ja. Yeah. Den kender jeg også. Den er bare mega svær at Og I har sikkert allerede regnet ud, at vi optager et par episoder af gangen. Og det er fordi, vi har sådan en metode, at når vi har taget sådan et kapitel. Det her, det hedder jo et eller andet med... Jeg ser lige, hvad den hedder. Den hedder et eller andet ekskursionstrakten. Det her, det er et kapitel. Når vi har taget den, så stopper vi det her. Og så starter vi med næste kapitel. Så det er, fordi vi har optaget et helt kapitel ad gangen. Det er derfor, at nogle episoder, de ikke slutter med sådan, hej hej, vi ses. Så nu ved I det. Nå, sagde du, den var svær? Ja, fordi du kender den. Altså med mig, der ligner det bare, at du leger klovn og flyver frem tilbage. Jamen, det er, fordi du kender den. Okay, jeg prøver lige at overskue banen, mens du leger klovn. Leger klovn, jeg er klar. Er den der ved at klare den her? Der er også to. Det ser i hvert fald underligt ud. Okay, hvad er det, der går ud på, Frederik? Ja, det må. Hvor er det, vi skal hen egentlig? Det må du lige selv finde ud af det. Kan du ikke prøve at forklare lidt af, hvad det er, du er ude på? David, du prøver en... Blå, hvorfor gjorde du det ved orange? Hvad sagde jeg? Eller hvad gjorde jeg? Jeg gjorde jo et... Jeg gjorde eller sagde et... Hele taget slet ikke noget. Wow. Det var bare på grund af, at jeg lavede et eller andet, på grund af, at jeg blev frustreret. Okay. Og det er... Hvad er det her, det går ud på? Altså, jeg ved det ikke. Og hvad skal du så der? Du skal over have... Men du har jo ikke sagt, hvad det er, du går ud på. Så jeg er sådan lidt svært ved det her. Ja, du skal tage kassen her. Den skal du tage. Den der. Hvordan det? Den er lidt flot. Jamen, hvordan skal jeg... Altså, bare få din portal ned af. Nej, jeg skal få den. Jeg får min portal ned. Det er ikke så svært. Det gør jeg lige. Så! Så tager den! Røg den ud over. Nej, den gjorde jeg. Åh, godt. Og hvad skal vi så med den? Den skal du så kaste... Den skal så op til mig. Så derfor sætter jeg lige min. Nå, skal du... Hvorhen?
du skal kaste den ind her, der. Der var jeg lige hoppet ned. Der. Okay. Hvornår? Der, dernede skal du kaste den ind. Du skal bare lige hoppe med den der, den skal du bare, der skal du bare lige hoppe. Og så skal du bare lige kaste den ind bare på et eller andet, bare nu. Hvorfor er der sådan en sigtekorn her? Ned, der var bare kommet. Ja, ja, men hvorfor er der den her tingest? Kom nu, har du gjort det? Ja, ja, den kommer. Hvorfor har du ikke bare selv kunne få den? Hvorfor er det en, jeg kan trykke tab? Nå, det er fordi den flyver ned sådan en tingest der. Hvad skal jeg sige? Jeg troede du fandt den deroppe, altså den lå deroppe. Og hvad skal du så ramme med den der? Hvad tror du på? Nå, okay, jeg kan godt se, hvad det er, du skal ramme. Du skal have den lidt længere ned. Nej, den passer fint der. Jeg skal bare sætte den rigtige sted. Nu er jeg skal lige sætte den der. Skal jeg prøve at komme derover, hvor vi skal? Ja, jeg ved godt, hvad man skal nu. Det ved jeg også. Tag den der. Ja, jeg ved det godt, jeg ved det godt, jeg ved det. Jeg ved det. Jeg ved det, jeg ved det, jeg ved det. Er det ikke der? Jo. Vi skal lige op, vi skal lige tilbage, skal vi ikke? Nå jo, jeg ved det godt. Det tror jeg gør. Frederik, skal du ikke blive her? Jeg skal sætte den der. Længere ned. Frederik, så vidt jeg ved, så skal du blive her. Du skulle have blevet herover. Og hvad så? Jeg skød mig lige tilbage her, sådan. Så skal jeg helt over. Jeg prøver lige, hvis du lige prøver at beholde din portal der, så vi ikke går helt vesten. Da vi skal derover nu. Det der. Ja, men det ved jeg godt. Jeg ved godt. Der. Og så skal jeg så sætte en portal der, sådan, og nu skal vi bare skyde os tilbage og så gå ned den der. Så kommer vi derover. Og så din laser lige ved siden af os. Det er meget risikabelt det her. Og hvad skal vi så herover? Nå, så skal du sætte din røde der. Ja. Frederik, pas på med den der laser. Au. Du er ikke sød. Sæt den røde. Du fucked. Nej, ej. Lille satan. Sæt den der. Sæt den nu. Okay. Jeg blev trukket op ad trappen, fordi jeg stod lige oven på den. Hvorfor åbner døren ikke? Kan man egentlig skyde? Det var ikke mig. Nå, hvad er det? Fordi jeg kom tæt nok på. Nå, med arme og ben. Jeg fik lige en præstation. Fik du også den? Nej, fordi så er det fordi, du har klaret det her. Bup, budup, bup. Den sang har jeg sunget før, der er ikke andet, der siger mig. Den der bup, budup, bup. Den synes jeg, jeg sagde i en anden episode. Wow, det er underligt. At der er en sang, den samme sang går igen. Hvordan lyder det her? Irriterende. Jeg er bare ved at skrive en hel roman. Blå, hvor godt kender du egentlig orange? Nok til at han har lyserøde strømper på lige nu. Stoler du på orange? Nej. Hvad nu hvis jeg fortæller dig, at du ikke er orange? Søs første samarbejdspartner. Du var lige nummer milliard. Du døde. Nu er jeg sur. Nå, det er den her. Skal vi så prøve samarbejde? Hvad går den her ud på? Wow, de flyver sgu da hurtigt, dem der. Prøv lige at sige det. David. Den drejer sgu virkelig hurtigt. Knappen derovre. Du skal være klar. Klar, siger jeg. Du skal ikke gøre noget endnu. Vær klar. Okay. Jeg står lige ved siden af den, når jeg er klar. Ej, det skulle ikke. Nej, jeg sagde ikke, du skulle. Jamen, du skulle bare lige teste, om jeg var klar, eller hvad? Så jeg kan sætte det på den der. Hold. Kom, så gør jeg det. Altså, jeg satte dig sådan 3, 2, 1. Altså, hvorfor står der ikke 3, 2, 1? Altså, det er sgu da svært, når du sidder sådan her alligevel. Nej, jeg synes man godt det her trykker F, og så bevæger sådan en mus hurtigt nok, så popper den frem. Når du er kommet tilbage. David. Hvad? Nu skal du... Gå af. Nå. Nu skal og så skal du skyde dig afsted. Boom. Hvor er du henne? Ja, du står der.
Den skal igennem det der hul, nemlig. Hul. Nå, det der hul. Og så knap. Er vi klar. Wow. Jeg synes ikke rigtigt, jeg gjorde noget. Det er fordi, du er det fordi, du kendte gjorde. Den, eller hvad? Hvad? Kendte du den? Ja. Nå. No. Jeg vil lade den blå. Lidt, men det ved jeg. Men jeg er også klog nok til at jeg stoler på dig. Du er mit foretrukne sabarbejdstest. Jeg tror, der stod hende noget. Kan jeg se det? Atlas og Peabody. Yay! Wow, hvorfor er det hele tiden sådan der sang? Jeg forstår ikke. Hvad for en er det, du hører? Jeg ved ikke, hvad for en sang det er. Jeg kommer bare hele tiden til sådan eller sådan noget. Bare lige starten af den. Det gør jeg altid. Det er det, skal jeg sætte, så går du igennem den. Så nu får du lov til det sjove. Hvis nogen af jer, der ved, hvad det er for en underlig sang, så må jeg sgu gerne lige skrive det. Okay. Der er det, du skal kigge over på mig, så skal jeg vise dig, hvad du skal. Altså, prøv lige at kigge, kig der. Prøv at kigge der. Kan du se? Der er ingenting. Og nu dør du! Wow, så det der, det var planlagt. Ja. Frederik, hvornår lærte du det? Du skulle kigge den der vej, David. Nå, men det her testrammer... Wow, testrammer. Det her testkammer er sgu da stort, er det ikke? Jeg synes ikke, der er nogen bund i det. Kom nu. Ja. Ikke alkohol, så skal jeg... Ja. Du skal falde ned. Nej. Lad mig være. Boom. Frederik, kom mig tilbage. Jeg vil godt prøve det sjove. Jeg vil godt prøve at dø derovre. Det er sjovt at dø. Frederik, vi prøver at klare den, ikke også? Okay. I gonna dig. Dikke, der, altså, derovre skal du ikke, der synes jeg det jo. Jeg synes nok, jeg så noget. Ja, så skal man bare hoppe ned, fordi jeg kan... Jeg skulle hoppe mere til side. Hvorfor skulle du dog gøre det? Fordi så falder jeg ned i den der del. Ja, men hvorfor skal du dog det? Fordi så rører man over i den. Nå, men du kan bare fortsætte, Frederik, du kan bare fortsætte den der. Det synes jeg er smartere. Ja, så jeg dør. Flot. Så fordi man dør. Kan du ikke, jeg tror altså godt, du kan sådan trykke nedad eller opad, hvad vej du nu på kigger, for at komme nedad, så du ikke råber. Når du skal til at hoppe, Frederik, ellers så er det sgu ved at være for sent. Vi taber dig lige. Nå, nu skal og så skal jeg bare derop. Kan du være worse den der? Yep, du kan være worse. Lad mig nu hjælpe dig lidt. Gå bare igennem den der, så klarer du det meget hurtigere. Nå ja, okay, så skal du være worse den igen. Worse. Sådan. Så skal jeg springe. Spring! Sådan. Jeg kommer, Freddy! Jeg sagde jo, vi bare kunne klare det sammen. Os to. Bare dig og mig. Jeg prøver at dræbe dig til sidst.